Hej og rigtig velkommen til. Det er nok ikke forventet. Jeg er Fusha Gaming. Vi spiller simpelthen et simulatorspil. Det er pisse fedt. Og jeg har aldrig nogensinde prøvet det. Det er faktisk, jeg har faktisk lige downloadet det her, når I ser den her video. Og jeg har aldrig nogensinde prøvet det. Men jo, jeg har set nogle YouTubere spille det selvfølgelig, men jeg har selvfølgelig aldrig nogensinde prøvet det selv og se om det faktisk virkede. Til alle de nye, så selvfølgelig et problem, så det kan godt blive bundet der. Det er ikke særlig fedt at se, men sådan er det hele livet. Nogle gange i hvert fald i livet. Ikke Benji. Så ja, det er pisse svært at styre det her, har jeg fundet ud af. Og jeg har lige taget en lille smut forbi og se hvordan det egentlig kommer til at se ud, når vi er in game og sådan noget. Der er jeg ikke engang. Jo, jeg har. Og jo, så der står her på skærmen, at vi skal have, jeg simpelthen tryk A, W, E, R, E. Og selvfølgelig R, hvis vi har mulighed for det. Det er måske sådan lidt fucking svært. Så vi bare ligger sådan her. Sådan der. Og så tryk right mouse button. Og så vil vi se, om vi kan gøre sådan her. Sådan der. Og så gør vi sådan her. Fuck, går det. Og hold to basic. Nå, ja. Jeg ved stadig ikke, hvordan man grabber ting. Har jeg egentlig ikke engang fundet ud af endnu. Hun er sådan fucked. Kan vi tage den her? Nå? Vi kan få den ned! Det er for helvede. For helvede. Vi kan få den. For helvede, dit duktis. Kraften er så svær at finde ud af. Giv mig en kugle på. Nå, så gå nu væk, dit duktis. Operationer. Se. Jeg har first person info computer. Så har vi kraften med en game, og så skal vi kraften spille noget så gæld. No! Bob! Kom! Yes! I can like you. Fucking dick slap rundt om face, man! Hvad skal vi i den her episode? Vi skal have fat i en hammer, men jeg ved stadig ikke, at det er, at man grabber ting. Det er måske sådan lidt lort. Kom! Vi skal have fat i den! Hvad er det? Ah, yes, look at that. Det er nok ikke det, der er rigtig skrue. Gå nu lige væk med dig, dit dorte glas. Kom, væk. Lige hvad er det den her? Det er jo værd med at sætte fast her i vandet. Jeg skal fat i den der, men jeg har ikke ret meget tid, jo. Altså, prøv at kigge på klokken. Okay. For helvede, din dorte hammer, mand. Nej. Åh, for helvede, Benji. Kom. Op, for helvede. Op. I can't stand this shit. Der er en god mulighed for at få fat i noget af det. Nu så vil jeg bare gå ned og så tage den her ind. Kom, så bliver det en god idé. Kom. Fat ned. Og så skal vi lige have fat i... Vi kan jo selvfølgelig også bare tage fat i den her. Ej, kom. Kom. Yes. Nej, vent. What? Nej, kom her. Åh, jeg skal lige lige forbandet på, sku. Kan jeg ikke godt lige tage fat i den der? For helvede, det var da godt nok belastet. Kom. Yes, vi har fat i den. Godt nok. Ja. Du kan godt lige tage noget drikke, ikke? Kan du fandme. Jeg tænker sådan, vi kan jo lige godt bruge den her, jo. Vi bliver så ikke rigtig færdig. Kom! Yes! Tag lige det grab her. Tag lige det grab.
Der sker ikke noget, Bandy. Der sker ikke noget. Vi skal bare lige fat med det her. Så er der mange, der smutter af min trafik med. Vi måske have brugt hammeren til det her. Kommer ikke rigtig nogen vej med det her. Kom, væk med. Og vi skal simpelthen have fat i hammeren. Kom, ja, det er... Ej, ikke radioen for helvede. Jeg skal bruge hammeren, de fede. Okay. What you gonna do? Kontor! Ja, du ser det her. Åh, det er nervepirrende det her, når man hører den der dunken lyd også samtidig. Kan vi... Nu skal jeg bruge den samme vej. Det virker. Og så er det om, og jeg... Yes, og sådan der. Yes. Take that. Take it. Åh, hvad fanden er det, vi skal bruge mere? Vi skal bruge... Det er pincetter, vi skal heller ikke bruge den her, og vi skal heller ikke bruge den der, vi skal bruge den her, kom. Ja, vi skal bruge det der, ikke? Nej, for jeg ved ikke, jeg skal bruge den. Gå nu væk, der var det dyr. Kan vi ikke godt lige stoppe den der, jeg får Claus. Hvad er bandy, hvorfor skal det være selv, være så svært? Jeg tror ikke rigtig, vi når mere. Kan jeg godt lige, Ja, har jeg bare lige den? Undskyld, jeg fik den kendt der. Jamen, så kender du også følelsen. Kom, skal ned. Ja. Skal lige fat i den der. Kom så. Yes. Nej. Frem. For helvede. Det kunne sgu ikke rigtig lide det der. Eller han, nej, hammer, du må ikke fuck dig. Okay, kom. Det er svært det her, når man ikke engang kender reglerne. Det gør jeg selvfølgelig, men jeg kender sgu ikke, at de skal lige vende mig til hånden her. Jeg skal rippe den, jeg vil gerne ikke selv, så det skal man også lige huske. Kan jeg ikke bruge et eller andet i stedet for at dør? Fuck, han dør. Hvad fanden var det? Hallo? Nu er jeg i hvert fald en tendens til at være på køoks. Nu er jeg synes i mig. Fuck. Can you see that hand? Can you see that hand? Widen the face, Benji. Widen the face. Yes, you are the fucking bitch, you know? You are the fucking bitch. Don't leave me. Don't fucking leave me. Nej, hammer for helvede, jeg er oppe på drugs. Hammer. Yes. Kæft, jeg er stiv, man. Søsig, man. Kom. Nej, for helvede, hammer, jeg sidder fast. Nej, du må ikke dø fra mig. Fuldstændig hjerteløst, hvis jeg forstår. Han er kraften på den igen, mand. Vi skal fandme bare have fat i den der. Kom, ja, det er jeg. Bob, du lever den her gang, det ved du godt, ikke? Du lever den her gang. Vi skal bare lige have fat i den her, ikke? Hvem har sagt, at jeg overhovedet var læge, altså? Hvad fanden er det, der laver? Hvad fanden i helvede sker der? Gider du godt? Lad være med det her. Vi skal længere ned. Yes, vi skal have fat i den der. Bob, nu lad være med det der, altså. Dit hår, din hånd og alt det der, det lugter. Det er du godt på væk. Ja, whatever. Brummaskinen kunne også være en god idé, måske bare sige. Det er bare det brummaskinen. Benji. Hvad fanden er det for et grip?
Det her, det er en hammer, hvis jeg skulle i tvivl. Den bruger man til at stikke folk ned med. For eksempel, nu kan jeg jo lige kommentere det her med, at man bare lige gør sådan her. Bare gå fuldstændig hjerteløst i måden. Ja. Sådan kan man jo bare gøre. I don't give a shit, altså. Ja. Sådan der. Så giver vi sådan på den der. Sådan der. Nu skal vi kræfte den bare en mand til live. Det var næste lyd, det der. Ja, lige op på træen. Gør det. Get the fuck out of here. Kom så. Ja, nu skal jeg længere ned. Nu skal jeg længere ned. Kom nu. Ja. Nu skal jeg have fat i den. Kan jeg ikke få den fat i den? Kan jeg ikke? Så tager vi alle de andre selv. Så nu skal jeg få fat i den. Det er næste lyd, det der. Fuck, det er næste. Ja, det må du godt beholde. Det er fandme i bilen. Åh, det er den, der skal skære over. Ja, nej. For helvede, Benji. Ja. Så lige op og over. Fuck yeah. Yes. Bob, you can do it. Bare lige have fat i den anden. Nej, for helvede. Nej, nu er jeg på drugs igen. Jamen, jeg magter det. Jeg har fat i en saks af en mærkelig syre årsag. Fucking Assassin's Creed. Klip. Åh, det var dejligt. Okay. Hvad er den gode måde til, at han kan leve på? Kunne du selvfølgelig også bare gå ned og ned? Ikke ramme den der. Fat i den der. Det er ikke det, jeg vil have fat i. Jeg skal bare have fat i den. Ja, jeg fik ikke fat i noget overhovedet. Okay, det er måske også lidt drabligt nok. Han skal vel ikke dø på den måde. Kan du mærke det? Kan du feel det? Er det et eller andet syre årsag, man skal klippe den der? Jeg er heller ikke uddannet læge for helvede, så for helvede dø for helvede. Åh nej, nu er det blevet over det hele. Åh nej. Okay. Vi kan gøre det. Vi kan. Vi er nødt. Vi skal. Kunne du lige fat i den der? Grab that shit. Hvad er det, jeg skal ned efter den hylde efter her? Wow, den kommer jeg op på den her hylde. Okay, det kunne jeg godt. Jeg kan ikke få fat i den. Nå, for helvede. Ja, vi er færdige. For helvede, det er svært det her jo. Åh, shit. Hvor er de der pincetter egentlig henne? De ligger der. Det er sådan lidt, det kan vi jo lige godt bruge sådan lidt. Sådan lidt. Jeg vil gerne ramme den.
Det var så ikke lige sådan, jeg mente den skulle rammes. Ja, yeah, for helvede. Jeg rækker fuck til den her mulighed. Bare fat i den. Hvor kæft, hvor er det svært, det her jo. Gå op med den fucking... Fik du fat i den over? Ja, jeg fik fat i den. Ja, jeg er derude lige nu. Det er det nye. For helvede. Vi gjorde det kraftigt. Vi dumpede, men det pisse lige meget. Han overlevede. For helvede. Hæft, du er svært. Synes I, mand. Looks fine to me. Is sure it hit live. Høj, kæft, du er svært. Jeg vil spille en mission, kan man godt kalde det. Og det vil jeg gøre. Det vil sige, at den her episode, der slutter faktisk nu. Og i næste episode, der skal vi simpelthen flække en hjerne, tror jeg. Og det er pisse nice. Og så ja, glæder til næste episode af noget. Nu kan jeg ikke huske, hvad det her er. Det er i hvert fald simulatorspillet, så det kan fås på Steam. Så gå ind og tjek det ud på Steam i hvert fald. Og ja, vi ses meget snart i næste episode af noget fuldstændig residerende crap, som jeg selvfølgelig kan lade lægesyret hoved. Nej, manden er i hvert fald bindende galt. Så, men jeg er heller ikke uddannet læge, så det er fint. Så sjov kan det heller ikke være alligevel, så i hvert fald, vi ses meget snart. Hej hej. Og by the way, husk at dele og like og subscribe, hvis I har lyst til det. Og vi ses meget snart. Hej.